Hej, dagens episode har jeg glædet mig til, fordi her går vi et spadestik dybere med, hvorfor vægttab er så svært, hvorfor du oplever svære tanker og følelser, hvorfor du får lyst til nogle gange at give op undervejs, og hvordan du kommer i gang med at omprogrammere din hjerne til at samarbejde med dig, i stedet for at modarbejde dig i dit vægttab. Jeg hedder Helena Akkebo, jeg er 30 år, uddannet professionsbachelor i ernæring og sundhed, og jeg har hjulpet kvinder til varigt vægttab med kognitiv terapi og med acceptance and commitment therapy siden 2020. Jeg er mor til 2, og så laver jeg den her podcast for Slanke-app, som er en nem og en visuel kalorietæller, som du kan hente gratis i App Store. Hvis du ønsker hjælp til vægttab, så kan du booke 30 minutters gratis kostvejledning til vægttab. Jeg lægger link under episoden. Her der taler du med mig online, hvor vi gennemgår, hvad er dit mål, hvorfor er det vigtigt for dig, hvilke barrierer oplever du, hvad er det, der står i vejen for dig, hvad er det, der er svært i forhold til vægttab, og hvordan kommer du godt i gang med at bryde fri af dine gamle mønstre og skabe nogle nye. Og så er det gratis og uforpligtende, og for kvinder over 18 år, og du kan booke din tid på linket ved episoden. Nu til dagens episode, som handler om omprogrammering af hjernen. Okay, så for lige at starte med motivation, som vi tit tænker, at det vi mangler, eller der hvor vægttab går i stå og går galt, at det er bare fordi jeg mangler motivation, eller jeg mistede motivationen, og så sidder vi og venter på, at den kommer igen. Men det er højst sandsynligt ikke et spørgsmål om manglende motivation, når du ikke har nået dit mål med vægttab. Dem jeg taler med, som ønsker sig vægttab, de har som regel masser af motivation, fordi vægttab bare er så vigtigt for dem, og de har også mange tidligere forsøg på vægttab med sig. Der er nogen, der har prøvet mange år på at tabe sig, og der er også nogen, der er lykkedes med vægttab. Der er mange faktisk, der er lykkedes med små eller store vægttab, og så efterfølgende har de taget det hele og mere til på igen, eller nogle af kiloene på igen. Og det er altså ikke på grund af manglende motivation. Det er ikke fordi, at de ikke ville det, at de ikke lykkedes med vægttab eller med at holde vægten. Vægten var bestemt meget, meget vigtig for dem. Det kan være, at det var vigtigt for dem, fordi at det var en, der var træt af at føle sig utilpas i sin krop, træt af at have tøjkrise hele tiden, eller ikke kunne tage det på, som hun havde lyst til bryllup, eller at hun gemte sig i en stor skjorte på stranden, eller følte sig utilpas på stranden. Det kan være noget, der også typisk er, at klienter er trætte af at tænke så meget på mad og på kroppen, i stedet for bare at kunne være nærværende og bare nyde livet og fokusere på det, som egentlig er vigtigt for dem, og som giver dem glæde. Og kunne fokusere på bare at lege og være aktiv med sine børn for eksempel, og have energi til det, eller have mere energi og overskud generelt om eftermiddagen eller om aftenen til at gøre det, som man har lyst til. Der har også været klienter, som havde et ønske om at føle sig bedre tilpas intimt med partneren, og ikke for partnerens skyld, men for sin egen skyld. Der er også mange, der har et ønske om vægttab for at passe godt på sin sundhed, forebygge livsstilssygdomme, eller mindske smerter, eller trappe ned på medicin, eller kunne slippe medicin helt, eller få bevilget en operation eller fertilitetsbehandling, hvor de er afhængige af et vægttab for at kunne få det bevilget. Og det her, det beviser for mig, at det handler ikke om motivation, det handler ikke om, at de ikke vil det nok, fordi de vil det enormt gerne. Det er mega vigtigt for dem. Og hvis de fik at vide, du kan ikke lykkes med at tabe dig, det kommer aldrig til at lykkes, så vil de blive mega kede af det. Det vil være vildt svært for dem at acceptere det, fordi at de netop så gerne vil det. Og de vil også være kede af, at de ikke var i stand til at passe bedre på sig selv og give sig selv det, som de ønsker sig så højt. Så det handler ikke om motivation, det handler ikke om, at man ikke vil det nok, når man ikke er lykkes med vægttab. Og noget andet, der peger i den retning, det er, at over halvdelen af alle danskere er overvægtige eller svært overvægtige. Og det tal stiger stadig. Så det virker fuldstændig tåbeligt at påstå, at
Det er fordi over halvdelen af alle danskere mangler viljestyrke og bare skal tage sig sammen. Fordi når det er mere end hver anden dansker, der er overvægtig eller svært overvægtig, så det fortæller os flere ting. Det fortæller 1, vægttab er svært. Det er ikke dig, der er noget galt med, når det her det er et problem for så mange mennesker. Og det betyder også, at du har ikke noget at skamme dig over. Du har ingenting at føle dårlig samvittighed over, og du skal ikke give dig selv skylden for det her. Det betyder selvfølgelig ikke, at løsningen ikke ligger hos dig. Det gør den. Jeg synes også, at løsningen ligger hos politikere og hos os fagpersoner og sådan generelt i samfundet, hvordan vi taler om kroppen og om vægttab og sundhed. Men bare fordi, at det her det er noget, du er nødt til sådan selv at arbejde med og løse for dig selv, så betyder det ikke, at det er dig, der er problemet. Det er sådan overvægt generelt er et stort kulturelt, samfundsmæssigt og menneskeligt problem. Overvægt og også spisning på følelser, cravings, overspisning, et dårligt forhold til mad, et dårligt forhold til kroppen. Så stop med at skælde dig selv ud, stop med at dunke dig selv i hovedet, stop med at sige til dig selv, at du mangler viljestyrke eller ryggrad, eller bare skal tage dig sammen. Fordi det er jeg sikker på, at du ikke vil sige til mere end hver anden dansker. Du vil ikke gå rundt og sådan pege på hver andet menneske, du møder, og sige, du mangler viljestyrke. Og du har garanteret også masser af beviser på det modsatte hos dig selv. Du har sikkert masser af eksempler på svære ting, som du har klaret i dit liv, eller som du klarer hver eneste dag. Så det er ikke dig, der er svag. Det er vægttab, der er svært. Eller mere præcist, vægttab skal være nemt for at lykkes. Men vægttab er svært på den måde, at det ikke er instinktivt, det er ikke intuitivt, det er ikke naturligt. Det kræver noget viden, det kræver nogle færdigheder, det kræver nogle skills, som du kan lære for at lykkes med vægttab. Det er ikke noget, vi bare ved fra start af. Okay. Noget andet, det fortæller os, at mere end hver anden dansker er overvægtig, det er, at det er altså ikke nok bare at vide, hvad man skal spise. Det er ikke nok bare at have en kostplan og et fitnessabonnement. Vi ved alle sammen godt, hvad vi skal spise. Vi er blevet dunket i hovedet med det hele livet. Der har været et kæmpe boom i sundhed og i interesse for kost og træning siden 90'erne. Og i den tid så er antallet af overvægtige kun steget. Så det har altså ikke hjulpet på overvægten og kritisere folk og skrive i ugeblade alle de her forskellige diæter, eller alle de her kampagner, der har kørt med, at vi skal spise 6 om dagen, frugt og grønt, og alt det her fokus, der har været på protein, og vi ved alle sammen godt, at vi skal spise mere fisk og mere fuldkorn og drikke vand og spare på fedt og sukker, og vi skal dyrke en halv times motion om dagen. Vi ved det godt, så det er ikke det, der er problemet. Så derfor er der heller ikke nogen grund til at tro, at bare du får en kostplan, hvor der står, hvad du skal spise, eller du tager i fitness af løsningen, fordi du ved godt, hvad du skal spise i forvejen. Du har formentlig prøvet at træne en masse fitness, uden at se resultater på vægten. Så det er altså ikke her, guldet ligger. Guldet ligger, når du begynder at være nysgerrig på, hvorfor du ikke gøre det, som du gerne vil, og hvorfor du kommer til at gøre det, du ikke vil. Okay, noget tredje, det fortæller os, at mere end halvdelen af danskerne er overvægtige, det er, at du er ikke alene. Og det er altså ikke kun dit BMI, du ikke er alene med. Det er også alle de negative tanker. Det er smugspisning, det er overspisning, det er spisning på følelser, det er stærke cravings. En følelse af at være afhængig af mad, eller ikke kunne stoppe igen, ikke at have nogen stopknap, at være afhængig af sukker, ikke kunne stoppe med at spise en plade chokolade, før den er tom. Alle de her ting, det er ikke ting, som det kun er dig, der oplever. Det er meget sådan tabu, der er ikke mange, der snakker om dem. Men jeg snakker med klienter, og de fortæller de samme historier, og det er så utroligt. De her oplevelser, de er så præcise, og de er så ens, simpelthen. Og så kan man gå rundt og tro, at man er den eneste, der går rundt og oplever det her, og det er du bare overhovedet ikke. Der er utrolig mange mennesker, desværre, som går igennem det samme som dig, som har de samme oplevelser, som har den samme adfærd, som har de samme følelser af at være frustreret, ked af det, vred på sig selv, skamme sig, have lyst til at gemme sig,
Have lyst til at undgå spejle, undgå at få taget billeder, have lyst til eller gøre, altså sådan aflyse, og have lyst til at melde fra til sociale ting, som oplever at føle sig usynlige eller sådan overset, eller føle sig forkert eller set skævt til. Og det kan jo godt være, at man ikke bliver set skævt til, og man ikke er usynlig, men sådan, der går rundt med den her følelse af at blive set skævt til, eller blive dømt, eller blive overset. Ja. Og som går rundt med frygten for, hvad nu hvis jeg bliver dømt? Hvad kan vide, hvad andre tænker? Og som prøver på at undgå at spise sammen med andre, foran andre, af frygt for, hvad andre tænker. Og det er svært at snakke om det her. Det er ubehageligt at snakke om, og det gør ondt at snakke om. Og det er jo derfor, at vi ikke opdager, at andre går rundt og har det på samme måde som os selv, og at andre. Det er derfor, vi går rundt og tror, at vi er alene med det her, fordi det er ubehageligt at snakke om, og det er også ubehageligt at høre. Så det er ikke sådan noget, vi fortæller til vores bedste venner eller til vores familie, fordi at din bedste ven vil blive ked af at høre, at du har det sådan her. Din familie vil blive ked af at høre, at du har de her tanker om dig selv, og du har de her oplevelser, og du har ikke lyst til at gøre dem ked af det, så derfor fortæller du dem ikke. Så derfor ender det med, at rigtig mange bare går rundt og føler, at de står alene med det her, og det gør de bare overhovedet ikke langt fra. Ja, og jeg vil også sige, når jeg kan tale om det her, så er det fordi, jeg har både hørt det fra klienter, men jeg kender det også selv. Og det er bare vigtigt for mig at sige, at der er ingen skam i det her. Og der er ingenting galt med dig. Du er helt almindelig, og der er så utrolig mange, der har samme oplevelse som dig, der går igennem det samme. Og så er jeg også nødt til at sige, og virkelig lægge vægt på, at du sagtens kan komme fri af det, uanset hvor mange gange du har prøvet før, uden at lykkes. Uanset hvor sådan svært et mønster at bryde det føles, uanset hvor stærke cravings du oplever, uanset hvor lidt kontrol du føler, du har lige nu over det, du spiser, så er det muligt for dig at komme fri af det, få det langt bedre med dig selv, få det langt bedre med din krop og din vægt, og du kan få det bedre allerede, altså sådan længe inden du er i mål, men bare når du går i gang med at arbejde hen imod det, og du begynder også at se resultater, du begynder at få troen på, at du kan, du begynder at få etableret nogle positive vaner, som giver dig mere energi og mere glæde, og du får erfaringer med, at du kan godt styre maden. Allerede her begynder du at få det meget bedre, og få troen på, at du godt kan. Ja. Når du går i gang med vægttab, så er det også vigtigt, at du med det samme begynder at arbejde på, og så være kærlig over for dig selv. Og du begynder at arbejde på at se det positive ved dig selv, og begynder at acceptere og sætte pris på din krop allerede nu. For der er ingen garanti for, at du er glad for din krop, når du er i mål, hvis du ikke er det allerede inden du går i gang. Du kan sagtens have et dårligt forhold til din krop nu, og så tabe dig 20 kilo og have det på fuldstændig samme måde, og ikke kunne se forandringen. Så det er enormt vigtigt, at du allerede fra start af går i gang med at få et godt forhold til din krop, og sætte pris på alt det fine ved din krop, og lægge mærke til det. Og vægttab, det går altså ikke hurtigere af, at du kritiserer dig selv og skælder dig selv ud. Der er mange, der sådan nægter at acceptere deres krop, fordi så tror de ikke vil have motivationen til at ændre noget, til at tabe sig. Det er ikke sandt, det er omvendt. Jo bedre du behandler dig selv, jo bedre du støtter dig selv, jo bedre du taler til dig selv, jo nemmere bliver vægttab, jo mere motiveret er du. Negativ selvtale og sådan kritik af din egen krop, det leder kun til flere negative tanker, til flere negative følelser, og det leder som regel til uhensigtsmæssig adfærd, som overspisning, spisning på følelser. Så hvis du ønsker vægttab, så kommer du hurtigere derhen ved at begynde at være tålmodig, omsorgsfuld, tillidsfuld, støttende, kærlig, forstående over for dig selv, præcis som du vil være over for en god ven, som gik i gang med at lægge sin livsstil om. Hun ville have brug for opbakning. Hun ville have brug for en, der opmuntrede hende, når hun faldt ved siden af. Hun ville ikke have brug for en, der tværede i det og fortalte hende, hvor dårlig hun er. Og det ved du godt. Så behandle dig selv, som du vil behandle en veninde. Det er det, der er brug for. Det er det, du har brug for. Okay. Så min pointe var, du mangler ikke viljestyrke, du mangler ikke motivation.
Det du har brug for, det er at fjerne den modstand og fjerne de barrierer, du har for vægttab. Det, der holder dig tilbage, og det kan være mange ting. Det kan være ydre rammer, men meget af det sådan starter indenfra. Det er gammel programmering i din hjerne, som får dig til at selvsabotere dit mål om vægttab. Det kan være begrænsende bevisninger om, hvem du er, om hvad du kan forvente af dig selv, hvad du kan forvente fra andre, hvad du fortjener, hvad du kan være og hvad du kan tage imod, og hvad du kan i det hele taget. Så er det også begrænsende leveregler, altså uhensigtsmæssige coping-strategier, som engang har beskyttet dig, engang har hjulpet dig, men som, altså, nu er du et sted, hvor de ikke længere tjener dig, og nu holder de dig faktisk tilbage. Og så er det også tankefælder, der kan stå i vejen for vægttab. Det kan være burde-tanker, sort-hvid tænkning, katastrofetanker, internalisering, eksternalisering, overgeneraliseringstanker. Alle de her tanker kan trigge dig og lede dig til negative følelser som opgivenhed og gør, at du falder i overspisning eller ligger på sofaen og udskyder vægttabet i stedet for bare at tage den næste lille positive handling, komme ud og gå en tur for eksempel. Så nu vil jeg tage dig igennem 3 trin til at komme i gang med at omprogrammere din hjerne, så du kan gøre noget nyt, og så du kan fjerne de her barrierer for dig selv, så du kan begynde at lykkes med vægttab. Så den første, øv dig i at rumme ubehag, og øv dig i at udvide din comfort zone. Så hvis ikke vi har det, vi gerne vil have, så handler det nogle gange om, at vi undgår det. Og det er ikke fordi, at vi er dovne, det er ikke fordi, vi er svage, det er ikke fordi, vi ikke har ryggrad nok. Det er fordi, vi har gammel programmering, der siger, stop, nej, det her det er for farligt, du kan ikke det her, du skal ikke gøre det her, det er ikke sikkert. Hvad hvis du mislykkes, hvad hvis det går galt, hvad vil folk ikke sige? Alt det her, det er sådan en stressreaktion på at du gør noget nyt, som føles farligt og ukomfortabelt ud af din comfort zone, som er utrygt. Alt hvad der er nyt, det får vi en stressreaktion på. Det er sådan, hvad er det her? Det er nyt. Og så får vi lyst til at søge tilbage til vores comfort zone, og alle de her negative tanker, de kommer for at beskytte dig og hjælpe dig til at vende tilbage til din comfort zone, tilbage til det, du kender. Det er fuldstændig instinktivt at søge og undgå ubehagelige følelser, og jo mere du gør det, jo mere du søger at undgå ubehagelige følelser, jo mere kommer du faktisk til at forstærke de negative følelser, og så får de lov til at styre dig mere og mere. Så det er lidt ironisk det her. Jo mere du prøver på at undgå det, jo mere forstærker du dem. Og hvis du søger tilbage til din comfort zone, hver gang du oplever negative følelser og negative tanker, hver gang du oplever det her stress ved det nye, så hvis du så vender tilbage til din comfort zone, hver gang du oplever det, så signalerer du også til din hjerne. Du fortæller din hjerne, at det er usikkert for dig at opleve negative tanker og følelser og gøre nye ting. Du fortæller din hjerne, at du ikke kan klare det, at det er for farligt, at det er for vildt. Men hvis du derimod øver dig i at rumme ubehagelige tanker og følelser, og det er ubehageligt, ja, sådan, det er en del af det, det er en del af definitionen, det er ubehageligt at rumme negative tanker og følelser, men det der så sker, det er, at når du øver dig i at rumme dem, så oplever du også, at de bliver svagere, og de har mindre magt over dig, og de er mindre farlige. Og det gør du, fordi du signalerer til din hjerne. Nu fortæller du din hjerne, når du bare lige bliver i dem, du ikke kæmper imod dem, du prøver ikke på at flygte fra dem, du prøver ikke på at dulme dem ved at overspise og se serier, eller når du øver dig i bare lige at rumme det, bare lige være i det, bare lige træk vejret, og så bare lige være i det, uden at prøve at fikse det eller ændre det, så signalerer du til din hjerne. Alene det her ved, at du trækker vejret, så kommer du over i sådan et roligt, du får sådan ro på kroppen, og du signalerer til din hjerne, at du er i sikkerhed. At alt er okay, at det er okay at have de her negative tanker og følelser, at du ikke behøver at flygte fra dem, du behøver ikke dulme dem. Og du fortæller også til din hjerne, at du godt kan klare det, at du er stærk nok til det her. Og det betyder, at de får mindre kontrol over dig, de her negative tanker og følelser, fordi du ikke længere handler på dem. De er der stadigvæk. Det er ikke fordi, de bare forsvinder på magisk vis, men de får mindre lov til at styre dig. De bliver mindre overvældende, du kan klare dem. Og du lytter mindre til dem. Du ser dem ikke længere som
fakta, eller som noget, du skal handle efter, eller som noget, der bestemmer over dig. Du får sådan skabt en sund distance til dem, hvor du ikke gør, hvad de siger, men hvor du bliver fri til at gøre noget andet. Til bare lige at flytte dit fokus til det, du var i gang med, eller det, du gerne vil. Noget andet end det, som dine negative tanker og følelser fortæller dig, du skal. Og når du gør det her over tid, så får du større selvtillid. Du får mere frihed til at handle. Du føler dig ikke længere styret af dine tanker og følelser. Og så får du erfaring af, at du kan mere, end du tror. Og at gøre noget, som er ude af din comfort zone, det får dig også til at udvide din comfort zone. Den bliver større, og du kommer stadig til at opleve negative tanker, negative følelser, men intensiteten af dem bliver sværere, og du bliver gladere, og du hviler mere i dig selv, fordi at du lever efter dine værdier, og dine mål, og dine drømme. Nu er du fri til at handle, du er fri til at gøre de ting, du gerne vil. Du lader dig ikke holde tilbage af negative tanker og følelser. Så det, at du ser dig selv tage alle de her positive små handlinger for dig selv hver dag, det gør, at du også bliver gladere, så du tror mindre på de her negative tanker, fordi du er sådan, hey, det der tror jeg ikke længere på, fordi jeg er faktisk lige ude at gå en skøn tur, eller jeg er lige nede at træne, eller jeg sidder lige og spiser noget lækker mad med en god veninde. Så jeg tror ikke på de der negative tanker og følelser, fordi jeg gør alle de her gode ting, så jeg beviser noget andet, end det mine negative tanker fortæller mig. Så det her er et meget bedre alternativ til bare at leve efter at undgå negative tanker og følelser. Hvis du gjorde det, hvis du bare prøvede på at undgå at opleve negative tanker og følelser, hvis du var så bange for negative tanker og følelser, at du hele tiden bare tilbage til min comfort zone, jeg skal bare dulme dem, jeg skal bare glemme dem, nu spiser jeg noget lækkert, så jeg lige får det godt igen, så jeg bare sådan protect my peace og være happy hver dag. Hvis du gjorde det, og du aldrig prøvede hvis du bare sådan altid prøvede på at føle dig komfortabel og glad og rolig, så vil din verden sådan blive mindre og mindre, og du vil føle dig svagere og svagere. Der vil være færre ting, du kunne, fordi du bare hele tiden prøvede på at undgå ubehagelige ting. Men når du opdager, at negative tanker og følelser, de kan ikke gøre dig noget, de er ikke farlige, de kan ikke røre dig, og du flytter dit fokus væk fra dine tanker, væk fra dine følelser, og hen mod dine værdier, hen mod det liv, du gerne vil leve, og du flytter dit fokus udad på verden, så bliver din verden større, og du ser det større perspektiv, og du får øje på alt det gode, du får mere glæde, du får mere tillid til dig selv og til andre. Så din evne til at rumme negative tanker, rumme negative følelser, og så regulere dine følelser, regulere dit nervesystem, det er fuldstændig afgørende for, om du kaster håndklædet i ringen efter 2 uger, når det bliver svært, eller om du kan rumme at være i det svære. Om du kan rumme bump på vejen, om du kan tolerere, at der kommer bump på vejen, acceptere det, være vedholdende og blive ved med at gå efter dine mål, indtil du er der, og derefter fortsætte med at vedligeholde en sund og balanceret livsstil og holde din nye vægt på lang sigt. Så det var første trin. Øv dig i at rumme ubehag, øv dig i at udvide din comfort zone. Det andet trin, det er at stole på processen. Ja, så Rom blev ikke bygget på en dag, det gør vægttab heller ikke. Vær kærlig for dig selv. Vær kærlig ved dig selv, når du falder i at spise et eller andet, du ikke vil have spist, eller du kommer til at spise for meget. Anerkend, at når du gør det, når du overspiser, så det er faktisk ikke sabotage. Det er en form for selvomsorg, men det er sådan en misforstået selvomsorg. Det her, det er en gammel programmering i din hjerne. Spise på følelser, det er gammel programmering. På et tidspunkt tidligere i dit liv, så har det hjulpet dig. Det har gjort dig glad at spise slik. Det kan være, at du engang faldt og slog dit knæ og var ked af det, og så fik du noget slik, og du blev gladere. Eller det kan være, at du har vildt gode minder med, at hver fredag, så var der fredagsslik, og I hyggede jer, og det kan godt være, at der havde været lidt dårlig stemning, eller nogle skænderier, eller en svær dag i skolen, men du glæder dig altid til fredag, hvor I bare sådan skulle hygge jer, og bare have det dejligt, så du forbinder det med noget godt. Så din hjerne har ligesom koblet, okay, jeg får det godt, når jeg spiser slik, så det er sådan en coping-strategi. Så det er helt naturligt, at du søger det igen, hver gang du oplever ubehag, fordi din hjerne, den ved, at det virker, den ved, at det gør det gladere,
Det gør dig gladere, så det er effektivt, og det kan din hjerne godt lide. Det er det, den prøver på. Den prøver på at hjælpe dig til at undgå ubehag og have det godt. Den prøver på at beskytte dig, så den gør faktisk bare sit arbejde. Men det gør dig kun glad kortvarigt, mens du har en positiv forventning om at få slikket og spise slikket. Det er faktisk her, det topper. Det er ikke engang, når du spiser slikket eller bagefter. Det er sådan lige inden. Det er der, det topper. Det er der, du har det allerbedst, når du sådan forventer at få slik. Men så bagefter eller dagen efter, så føles det som om, at du har gravet hullet dybere og skabt flere problemer, hvis du har overspist slik. Så det er ikke en effektiv strategi. Engang var det en effektiv strategi, men nu er det nået til et punkt, hvor det holder dig tilbage fra dit mål. Så derfor giver det mening at kigge på det. Og det er ikke fordi, du aldrig må spise slik igen. Det må du super gerne. Endelig nyd alle dine favoritter. Nydelse er en vigtig del af at have et godt forhold til mad og føle tilfredsstillelse og føle dig godt tilpas. Eller sådan tilpas mæt. Nydelse er en vigtig komponent af det. Så forskellen er bare, okay, hvornår, du kan godt selv mærke forskel på, hvornår sådan er slik noget, der stemmer fint overens med mine mål. Og det er det sandsynligvis, hvis det er sådan en lille passende mængde. Eller det er en setting, hvor at du bevidst har valgt det, eller hvor det er super hyggeligt og dejligt, men du kan godt mærke, at sådan, okay, lige nu så er det faktisk ikke noget, der er rart. Lige nu er det for meget, lige nu er det kvalme, lige nu har jeg dårlig samvittighed over, at jeg har spist det, så er det ikke længere noget, der hjælper dig hen imod den, du gerne vil være. Anyway, det tager tid at blive bevidst om vores programmering, det tager tid at blive bevidst om vores gamle programmering og lave ny. Og det tager tid at gøre den gamle programmering sværere og opbygge en ny, stærkere programmering. Så vær tålmodig og omsorgsfuld over for dig selv. Og giv dig selv den tid, det tager at skabe den her nye programmering. Det kræver mange små handlinger at skabe din nye identitet og skabe din nye adfærd, dine nye vaner. Det er ikke noget, der sker over natten. Og resultatet får du i hvert fald ikke at se hen over natten. Men du er i gang. Du arbejder på det. Og det er ikke sådan en lineær kurve, det er mere som sådan en garnnøgle, en kat har fat i, hvor du rykker dig i nogle ryg, og så vil du også opleve, at du har nogle temaer, som kommer tilbage til dig igen, og hvor du må blive ved med at vælge det gode til, og vælge det, der ikke hjælper dig fra, og give slip følelsesmæssigt, og lavpraktisk, og fysisk, og identitetsmæssigt på nogle af de samme temaer igen og igen. Og det betyder ikke, at du starter forfra, når du oplever, at det her tema kom frem igen. Det betyder bare, at du skal give slip på det igen. Du skal blive ved. Der er noget mere, du lige skal arbejde med. Så lad være med at tro, at du starter forfra, bare fordi der er noget, du ikke sådan havde givet helt slip på første gang. Bare det er en del af processen, at der er nogle temaer, der dukker op igen og igen, og du er nødt til at arbejde med det flere gange, før du bliver helt fri af det. Men bare fordi det tager tid at få store resultater og komme helt i mål, så betyder det ikke, at du ikke er i gang. Det betyder ikke, at du ikke har skabt forandring allerede. Det er ligesom James Clearance, han skriver i Atomvaner om, hvordan en isterning den smelter gradvist, når temperaturen stiger. Du ser først, at isterningen den smelter, når det når smeltepunktet, men den her isterning den var faktisk i gang med at smelte meget tidligere. Du kunne bare ikke se det endnu, men den var allerede i gang med at smelte. Og det er det samme med dig. Du er også i proces. Du er også i gang med at smelte de gamle mønstre og fastgøre nogle nye. Og det skal nok vise sig fysisk også. Du skal bare fortsætte, og så kommer det. Men det er altså startet før. Sådan resultaterne de kommer bare ikke fra dag 1. Der ligger mange små ting før. Og vi kan godt have en tendens til, når vi ser andre, vi lægger mærke til andres resultater. Det er jo det, vi ser. Det er det, der er lige foran os. Og så er det nemt for os bare at tænke, hold da op, lige pludselig så har hun bare vendt 180 grader. Men i virkeligheden, hende du står for, hun har måske været i gang i 5 år for at skabe den her forandring. Så vær tålmodig, det tager tid. Og det er de små daglige valg, du træffer. Det er de gode valg, du stakker oven i hinanden. Det er det, der skaber resultaterne. Og de kommer ikke efter en perfekt dag. De kommer heller ikke efter 30 perfekte dage. De kommer efter et halvt år, et helt år, 2 år, afhængig af, hvor stort et vægttab du ønsker. Og de kommer med små, effektive og gode handlinger, som er nemme nok til, at du kan være konsekvent med dem. Det kan fx være, at du tæller kalorier dagligt for at sikre kalorieunderskud. Du kan hente slanke-app, gratis app står, hvis du har lyst til at komme i gang med at tælle kalorier.
En anden lille konsekvent og effektiv handling kan være, at du går i seng hver dag kl. 22. Så du får nok søvn, så du har nok energi til at træffe gode valg, nok energi til at være fysisk aktiv. Det kan også være, at du vejer dig hver morgen for at have bevidsthed omkring, hvad du spiser, bevidsthed om, at du er i gang med vægttab. Det er sådan noget at veje dig. Det tager 2 minutter, men det hjælper dig til at holde fokus resten af dagen. Det hjælper dig til at træffe bedre beslutninger om hvad og hvor meget du spiser. Det kan også være, at du prioriterer at handle ind, så du ikke bestiller pizza i sidste øjeblik. Eller du prioriterer at fylde halvdelen af din tallerken til aftensmad med grøntsager. Eller du begynder at gøre mere ud af dig selv ved at gå i cute outfits hver dag, i stedet for at gemme dig væk i stort tøj. Og det behøver ikke betyde en helt ny garderobe. Det kan bare betyde, at du finder dine yndlingsjeans frem. En sød sort t-shirt. Det behøver ikke være noget særligt, men bare det, at du gør noget ud af dig selv. Og også, at du går i noget, for eksempel nogle jeans, der sidder lidt til, eller du har et bælte på. Det betyder, at du lægger mærke til din krop. Og du lægger bedre mærke til din krops signaler, du lægger bedre mærke til sult- og mæthedssignaler. Du er mere tilbøjelig til at stoppe med at spise, når du er tilpas, hvis du har jeans på, end hvis du har din mest stretchy yogabukser på, eller du slet ikke har bukser på. Og du skal jo alligevel have tøj på hver dag, så det tager ikke ekstra tid det her, og det nudger dig hele dagen til at spise passende mængder mad, og til at huske at mærke din krop. Og så viser det også over for dig selv, at du er lækker og dejlig, og du kan gå i det tøj, du godt kan lide allerede i dag. Du kan gøre noget ud af dig selv i dag, fordi at du allerede er skøn og dejlig, som du er nu her. Så du får også arbejdet med sådan din identitet og træde ind i den, du gerne vil være allerede nu. Og begynde at vise dig selv selvkærlighed allerede nu. Ja. Fordi der viser du også din hjerne, at det er den, du er. Du er hende, der ser dejlig ud. Du er hende, der passer godt på dig selv. Du er hende, der passer godt på sin krop. Og jo mere du ser dig selv sådan, jo mere bliver det din identitet, jo nemmere så bliver det for dig at handle i overensstemmelse med det her positive selvbillede. Fordi din hjerne, den elsker, når der er overensstemmelse mellem dine handlinger og hvordan du ser dig selv. Så hvis du ser dig selv som en, der er ked af sin krop, en, der gemmer sig væk, en, der er afhængig af mad og slik, en, som ikke kan styre mad, en, der ikke har ryggrad til at træne, en, der ikke har energi til at gøre noget ud af sig selv, så vil din hjerne styre mod handlinger, der stemmer overens med det. Din hjerne vil bare gerne have, det passer sammen. Den er egentlig ligeglad med, om det er positivt eller negativt. Den er ligeglad med dit nytårsforsæt. Din hjerne prøver bare på sådan at skabe overensstemmelse her. Så handlinger som at ligge på sofaen, scrolle, se serier i lang tid, og handlinger som at give op på vægttab og droppe vægttab og bare være sådan, okay, det er ikke for mig det her, og droppe træning og så bare føle dig tryg. Du vil føle dig tryg og komfortabel ved de her handlinger, fordi det stemmer overens med den måde, du ser dig selv på. Så du vil føle dig tryg og komfortabel ved at overspise, og det vil være de handlinger, der du vil føle behag ved dem. Du vil føle, at det føles rigtigt, fordi det stemmer overens, og det kan din hjerne godt lide. Men hvis du begynder at ændre dit selvbillede, du begynder at vise din hjerne, at nu er det sådan her, jeg er, og din hjerne er super fleksibel, så når du begynder på det her, så er den bare, okay, yes, let's go, den er meget fleksibel. Men igen, det sker gradvist, det sker ved gentagelse, det sker ikke over natten. Men hvis du begynder at stakke gode vaner, gode handlinger, som viser for dig selv, at du passer godt på dig selv, du passer godt på din krop, du er skøn, du er smuk, du er lækker, du er dejlig, som du er nu, du er stærk, du er sej, du er klog og modig og i stand til forandring og udvikling, og du bliver bedre hver dag, du lærer, du udvikler dig og udforsker nye ting, så er det din hjerne accepterer. Det er det, den tuner ind på, det er det, den leder efter. Den begynder at lede efter muligheder, du har for at handle selvkærligt og sundt og passe godt på dig selv. Den vil virkelig hjælpe dig her, fordi nu er det, du har programmeret den til, og så er den bare, okay, så er det det, jeg gør. Så selv når du sover, eller når du er i bad, så arbejder din underbevidsthed på at forstærke det her. Og så vil du begynde at føle ubehag ved at gøre nogle af de ting, du før følte, du var komfortabel ved. Lige pludselig, så vil du opleve, at du bliver irriteret, eller du sådan føler, at det
det er slet ikke komfortabelt at spise for meget chokolade eller se for mange serier. Din hjerne kan ikke lide det længere. Det kan godt være, at du kommer helt sikkert til at gøre det en gang imellem, men du vil ikke få den samme nydelse ud af det. Du får mindre nydelse ud af det. Og det er en god ting, fordi det betyder, at du simpelthen er mindre motiveret til at gøre det. Så din hjerne vil gerne hjælpe dig til at gøre det, du programmerer den til. Og du kan styre din hjerne til at hjælpe dig derhen, du gerne vil. Det leder os til tredje og sidste trin. Og for hvordan du programmerer din hjerne. Din hjerne er ligesom en superbil, du skal lære at styre. Og hvis du ikke styrer dine tanker og dine følelser, så styrer de dig. Du er super, super kompleks, og du er nødt til at lære at forstå dig selv bedre, for at kunne ændre din adfærd. Og inden for kognitiv terapi, så taler vi om, at der er 3 lag af tanker. Det øverste lag, det er tankefælder. Det er for eksempel burde-tanker, sort-hvid tænkning, internalisering, hvor man vender alting indad og tænker, at det må være mig, der er noget galt med. Det er eksternalisering, hvor du tager ikke selv ansvar, du påtager dig ligesom lidt mere en offerrolle og bebrejder din situation, din vilkår, din barndom, dem omkring dig. Og her der tager vi altså ikke højde for, om de her tankefælder, om de er sande eller ej. Det kan sagtens være sandt, at du har helt vildt meget modstand på vægttab, at det er mega meget op ad bakke på dig. Det kan sagtens være fakta. Det kan fx være, at din chef er frygtelig og giver dig stress, eller du har været igennem mega svære ting, og det har vi alle sammen til en vis grad, og ellers så kommer vi til det. Så spørgsmålet er ikke, om det er sandt eller ej. Det kan sagtens være sandt. Der er stor chance for, at det her er sandt, at der er en masse modvind. Men spørgsmålet er det hensigtsmæssigt? Hjælper det dig at tænke sådan? Og det kan være, at det til en vis grad er hensigtsmæssigt, at du har det med som en bevidsthed, at ja, der er alt det her modstand lige nu. Det er sværere for mig at lykkes med vægttab, fordi der er alle de her vilkår, alle de her barrierer lige nu. Og det kan være, at jeg har alle mulige trigger, alle mulige sår, jeg skal arbejde med. Og det er godt, fordi så, at du ved det, fordi så kan du vise dig selv forståelse. Du kan give dig selv tid. Du kan give dig selv støtte og kærlighed. Du kan være bevidst om, hvornår du skal række ud efter hjælp, og du kan øve dig i at tage imod det, du har brug for. Men når du gør alle de gode ting derefter, så er det måske hensigtsmæssigt også at være åben for, okay, hvilke muligheder har jeg, trods alle de her ting, der er imod mig? Hvilke handlemuligheder har jeg så stadigvæk? Hvilke valg har jeg foran mig? Hvilke muligheder har jeg for at forandre min situation, eller min måde at tænke på? Hvordan kan jeg forbedre min fremtid? Hvordan kan jeg, sådan, den lille smule ansvar, jeg har, hvordan kan jeg bruge den bedst muligt? Så det er for at sige, det er altså ikke din skyld, hvad der er sket, men det er dit ansvar at sådan få det bedste ud af dit liv fra nu af, her hvor du er nu. Og indimellem så kan tankefælder som eksternaliseringstanker poppe op igen. Selvom du måske har sluppet dem, så kan de stadigvæk poppe op igen. Men fordi at nu er du bevidst om, at hey, det her det er en tankefælde, og den hjælper mig ikke mere, jeg har fået det med, jeg kunne lære af den, så vil du have større distance for den. Du vil være mere immun over for den. Du har nemmere ved ikke at tro på den. Du har nemmere ved ikke at lytte til den. Du har nemmere ved ikke at handle efter den. Tidligere så kan det være, at den her tankefælde har været en kæmpe trigger. Det kan være sådan en lille ting, som hvis du nu var syg, at så har det lidt til en masse negative tanker og fortællinger om, at det sker altid for mig. Der kommer alle de her ting i vejen hele tiden, og det er virkelig hårdt, og hvorfor bliver det bare ved med at være hårdt, og det bliver aldrig bedre, og det leder til en masse negative følelser, som vrede, tristhed, håbløshed, opgivenhed, frustration, og følelser er jo det, der primært styrer vores adfærd, så negative følelser, det vil højst sandsynligt lede til uhensigtsmæssig adfærd, som at det kan være, at du overspiser, det kan være, at du kaster håndklædet i ringen med vægttab, eller beslutter dig for, nu kan det være lige meget, jeg lykkes alligevel ikke. Så de her tankefælder kan være mega stærke trigger, som kan føre til intense og alt overskyggende følelser, og en stærk trang til at handle imod dine værdier, handle imod dine mål, og handle imod den, du egentlig gerne vil være. Du kan få lyst til at handle på det, der er komfortabelt, det der er trygt, og
på en måde, som ikke bare er selvforkælelse, men som nærmere er sådan selvdestruktivt, men i det mindste er det trygt og genkendeligt, og det dulmer lige ubehaget og får dig til at føle dig godt tilpas i en kort periode. Og det kan føles som om du slet ikke har andet valg, at du styrer dine tanker og følelser, og jeg ser det som min vigtigste opgave at fortælle dig, at du har et valg. Du kan lære at styre dine tanker og følelser, så du ikke længere sidder fast i et negativt mønster af dårlig samvittighed, skam, negative tanker, negative følelser og uhensigtsmæssig adfærd og fejlslagne forsøg på forandring. Og her havner du tit, når du hvis du insisterer på at være for hård ved dig selv. Piske dig selv, gør vægttab lynhurtigt, lige med det samme, helst i går, og med helt umulige krav til dig selv, som at så lader jeg bare være med at spise, eller jeg forbyder mig selv slik, chokolade, chips, hvidt brød, måske kulhydrater generelt. Og så skal jeg bare træne mega meget hver dag, jeg skal gøre alt perfekt. Og så tager du slet ikke højde for, hvad du egentlig har brug for, hvor meget tid, om du har tid nok til det her, om du har energi nok. Du tager heller ikke højde for, hvordan du vil finde tiden og energien til det, og du tænker ikke på at sørge for at passe godt på dig selv og få let dig selv op undervejs. Du knokler bare dig ud af og kritiserer dig selv helt vildt, hvis du ikke kan lykkes med det. Ja. Så det er et eksempel på tankefælder, hvordan de kan lede dig på afveje. Det næste lag af tanker. Vi havde tankefælder, så har vi leveregler, og så har vi kerneoverbevisninger. Og de her 3 lag hænger sammen og påvirker hinanden. Så når du begynder at arbejde med tankefælder, så vil det påvirke de her andre lag positivt også. Det næste lag, det er leveregler, og det er dine mestringsstrategier, det er dine coping-mekanismer. Det er regler, som du laver for at beskytte dig selv og for at hjælpe dig selv. Og det er gode værktøjer, det er godt du har dem, de er der for at beskytte dig, de er der for at hjælpe dig og gøre verden mere simpel at navigere i. Men de skal opdateres en gang imellem. De mestringsstrategier, du havde som barn, det er måske ikke de samme som dem, du har brug for nu. Og måske har du klaret dig godt i livet ved at tage dig sammen, ved at være stærk, ved at presse dig selv, ved at give den gas. Men den strategi, den tager dig kun så langt den kan, og du har brug for en anden strategi til vægttab, som jeg lige snakkede om. Det hjælper ikke, at du knokler på og bare prøver på at give den gas med vægttab, uden at tage højde for, hvad er det, du har brug for. Hvis du presser dig selv og tager dig sammen for at lykkes med vægttab, så opnår du højst et kortvarigt vægttab. Et holdbart vægttab derimod, hvor du lykkes med at holde vægten på lang sigt. Det kræver gode rammer, det kræver gode, holdbare, nemme strategier, du kan være konsekvent med. Det betyder, at de skal være nemme, de skal være simple, de skal passe godt ind i din hverdag, de skal stemme overens med dine værdier, det skal være noget, du faktisk godt kan lide, noget du nyder, så du også bliver belønnet for det, eller i hvert fald noget, det er ikke sikkert, du nyder det imens, det kan være en løbetur for eksempel, det er ikke så fedt imens, men det føles rigtig fedt bagefter. Og så skal det være noget, der kun kræver en vis portion energi dagligt, og vedligeholde og forbedre. Og det bliver heldigvis nemmere over tid. Din hjerne, den automatiserer dine overbevisninger, den automatiserer dine handlinger til at stemme overens med de her leveregler, så du ikke behøver at tænke over dem. Og det er mega smart, og det kan virkelig komme dig til gode, når du forstår udnytte det her. Det er en mega stort potentiale, du bare kan bruge til din fordel. Så brug det her til din fordel, fordi ellers så vil din hjerne tilfældigt lave coping-strategier ud efter, hvad den lige får fat i, hvad den lige opdager har hjulpet dig tidligere. Det kan fx være, hvis du har været vant til at spise chokolade, når du havde menstruation som teenager, og nu gør du det stadigvæk sådan ren af vane. Eller du scroller, når du har brug for en pause. Det er sådan lige hurtigt dopaminkick. Det kan være, at du ser Netflix, når det er aften. Din hjerne eller når du føler ubehag, når du har lyst til at flygte fra noget, når du er træt. Din hjerne er lynhurtig til sådan at gemme og automatisere mestringsstrategier. Så vid det, og så vær bevidst om, hvilke sådan mestringsstrategier har du, hvilke coping-mekanismer tjener dig ikke længere, og hvilke nye kan du sætte gang i. Og du skal egentlig bare begynde at gøre det, så vil din hjerne... Når du sådan gør det, når du gentager det nogle gange, så vil din hjerne begynde at forstå, okay, nu er det her, vi gør, og så vil den fasttømre det i din hjerne, så skal den nok hjælpe dig. Du skal bare lige starte den, du skal lige skubbe hjulet i gang, og så bliver det ved med at rulle.
Ja, så tankefælder, leveregler, nu det dybeste lag, kerneoverbevisninger. Kerneoverbevisninger er overbevisninger om dig selv, om dine evner, om hvor stor eller lille indflydelse du har på dit eget liv, på verden omkring dig. Det er også overbevisninger om andre, om du kan stole på andre, hvad du kan forvente af andre, hvad du fortjener, hvad du kan tage imod, om du er sikker og tryg, kan regne med andre. Og så overbevisninger om verden generelt, om den er for dig eller imod dig, om det er et rart og trygt sted at være, eller om det ikke er. Og her vil du sikkert have en masse positive kerneoverbevisninger, og det er bare dejligt. Det er ikke nogen, vi sådan arbejder med, for det er ikke noget problem. Vi er kun interesseret i de negative og de uhensigtsmæssige kerneoverbevisninger. Så det kan fx være, hvis du tror, at det du gør, det betyder ikke noget. Hvis du tror, at dine handlinger ikke rigtig har indflydelse på dit eget liv. At du ikke kan ændre noget. At du ikke har magten til at ændre din situation eller dit liv. At det ikke kan blive bedre. At det ikke kan blive anderledes. At du ikke kan udvikle dig. Og at du ligesom bare bliver styret af, hvad der sker omkring dig. At det er ydre omstændigheder, der styrer dit liv og styrer dig. Hvis du har den her kerneoverbevisning, så kan det betyde, at du bare lader alt være op til tilfældigheder. Du træffer ikke beslutninger. Du tager bare det, der falder i skødet på dig. Du har svært ved at komme ud af negative relationer eller negative situationer, fordi du føler, at du grundlæggende ikke har magten til det, eller evnen til det, eller tilladelse til det. Du føler, at du bare skal gøre, hvad andre vil, og at andre har magten til at bestemme over dig. Og du på en måde sådan er hjælpeløs og magtesløs, og at du heller ikke kan styre dit indre, måske dine tanker og dine følelser. At du er nødt til at gøre, hvad dine tanker og følelser fortæller dig, at du er nødt til at reagere på det. Og at sådan, uanset hvad du mærker, det kan enten være sådan, at okay, jeg er stresset, så jeg spiser chokolade. Men jeg kan heller ikke gøre noget ved mit stress. Jeg er nødt til at overarbejde, fordi det siger min chef, at vi har brug for. Eller jo mere du sådan ser dig selv gøre det her, jo mere din adfærd er sådan her, så bekræfter det faktisk din kerneoverbevisning om, at du er magtesløs, fordi du observerer dig selv være magtesløs. Og så forstærkes den her negative kerneoverbevisning, og det forstærker igen din adfærd, så det er sådan en rigtig negativ spiral, hvor du ligesom bekræfter den her negative, at du er nødt til at gøre det her. Et andet eksempel på en negativ kerneoverbevisning, det kan være, at du føler frygt for, om du er god nok. Måske tror du på, at du er god nok, men du frygter stadig, nej, hvad nu hvis jeg ikke er god nok, eller hvad nu hvis jeg er forkert. Og sådan kan en kerneoverbevisning også komme til udtryk ved, at det ikke nødvendigvis er noget, du tror på er sandt, men du frygter alligevel, hvad nu hvis det er sandt. Eller sådan en frygt for at være alene, eller blive forladt. Hvad nu hvis jeg bliver forladt? Det kan godt være, at jeg ikke er det nu, men hvad nu hvis det sker? Eller hvad nu hvis jeg ikke kan det her. Det kan også være en kerneoverbevisning ikke at kunne. Og hvis du frygter, at du måske ikke er god nok, for eksempel, så kan det lede til leveregler om, at du skal overpræstere, du skal altid præsentere dig selv så godt som muligt. Hver dag skal du bare være den bedste udgave af dig selv, og du skal gemme dig. Hvis du ikke kan være den bedste udgave af dig selv, så skal du isolere dig og være alene, fordi det er der ikke plads til. Og det kan lede til perfektionisme, obviously. Og det kan lede til tankefælder. Det her, det var leveregler. Det er sådan en måde, du coper på det her. Det er sådan, for at overleve i verden, så prøver du på at være perfektionistisk, fordi du føler, du er nødt til det. Det er for at beskytte dig selv, at du bygger de her leveregler. Fordi du har den her kerneoverbevisning. Tænk, hvis jeg ikke er god nok. Så bygger du nogle leveregler for at beskytte dig selv i verden. Og så kommer der også nogle tankefælder, nogle trigger. Det kan være burde-tanker, jeg burde gøre alt det her. Så hvis du oplever, at du ikke lige får trænet, som du havde planlagt, så er det en kæmpe trigger for dig, hvor du dunker dig selv i hovedet og sådan, jeg burde have trænet, fordi jeg skal være perfekt, fordi jeg ikke er god nok. Så du kan se, hvordan det er flere lag, og så sker der en lille ting, du får ikke trænet, og så udløser det hele den her vulkan, det bliver lige i udbrud over sådan en lille ting, som at du ikke lige fik trænet i dag. Fordi det hele hænger sammen. Så hver gang du træder en lille smule ved siden af,
og du ikke lever op til det her, til dine leveregler, så leder det til en masse negative tanker, negative følelser og mere uhensigtsmæssig adfærd, som overspisning. Og det trigger igen alle dine tankefælder, forstærker dine leveregler, bekræfter din negative kerneoverbevisning. Derfor er det så mega vigtigt at arbejde på det her, fordi der kan også ske det modsatte. Når du begynder at arbejde på det her, du har nogle positive kerneoverbevisninger, nogle hjælpsomme leveregler, og du bliver fri af de her tankefælder, du ikke længere tror på dem. Så derfor så skal du ikke lade dine tanker og dine følelser passe sig selv, og tro, at du bare kan ændre din adfærd, uden også at arbejde med dit indre. Fordi det holder ikke i længden, det holder sjældent i længden, medmindre du egentlig, hvis du er et sted, hvor du faktisk grundlæggende bare har en masse positive kerneoverbevisninger, du har hensigtsmæssige leveregler, og du tror ikke på de her tankefælder. I den situation giver det fin mening bare at arbejde med din adfærd, fordi der er ikke nogen grund til at fikse noget, der ikke er ødelagt, og der er nogen, som lykkes med vægttab ved kun at ændre deres adfærd, fordi de simpelthen ikke har så mange negative kerneoverbevisninger, eller leveregler, eller tankefælder. Så for nogen er det nok med adfærd. Men for rigtig mange, så er de nødt til at arbejde med deres tanker og følelser. Og her vil at arbejde med adfærd og bare følge en kostplan og en træningsplan, det vil ikke holde i længden, fordi dine tanker og følelser, de gennemsyrer din adfærd, de kommer til at overmande dig. Det er kun et spørgsmål om tid, hvis ikke du arbejder med dem. Så giv dig selv tiden til at arbejde med dem. Det er den bedste investering, du kan gøre for dit vægttab, det er at arbejde med dine tanker og dine følelser, for så at ændre din adfærd og opnå de resultater, du ønsker dig. Og de her 3 lag af tanker, de hænger tæt sammen. Jo flere tankefælder du har, jo flere uhensigtsmæssige coping-mekanismer som overspisning, spisning på følelser, alt det her og udskyde ting. Og jo flere negative kerneoverbevisninger har du også højst sandsynligt. Men det gode er, når du begynder at arbejde med dem, når du begynder at arbejde bare med et af de 3 lag, så påvirker det de andre 2 lag positivt, og det sætter gang i en positiv spiral, hvor du oplever færre tankefælder, færre trigger, og du begynder at give slip på, du begynder at blive fri af overspisning for eksempel, og spisning på følelser, og fri af at udskyde ting, og du bliver bedre til at rumme dine tanker og følelser. Du bliver fri af uhensigtsmæssige coping-strategier, og du stopper med at tro på negative kerneoverbevisninger, og du får langt nemmere ved at gøre det, du gerne vil gøre, og du føler langt mindre trang og lyst til at gøre det, du ikke vil gøre. Og når du en gang imellem falder tilbage i gamle vaner, det gør vi alle sammen, eller falder tilbage i gammel adfærd, det er jo ikke en vane længere, men det er en gammel adfærd, så har du nemt ved at vende tilbage på rette spor, fordi at nu er det sådan, du er. Det her er blevet din identitet, og det kan en off-day ikke sætte helt ud af kurs. Det kan en 14-dages ferie heller ikke sætte ud af kurs. Du kan altid vende tilbage til det nye, fordi nu er det sådan, du ser dig selv. Nu er det de her kerneoverbevisninger, du har. Nu er det sådan her, din hjerne er programmeret. Så når du når hertil, så har du virkelig omprogrammeret din hjerne. Du har fået værktøjer til at blive ved med at programmere din hjerne, til at hjælpe dig med at gøre det, du gerne vil, og være den, du gerne vil være. Og du har lært at styre den her hurtige bil, som din hjerne er. Du har lært at styre den derhen, hvor du gerne vil. Det er dig, der har fået kontrol over GPS'en igen, i stedet for at den bare kører vildt rundt og kører ind i træer en gang imellem. Så ja, god fornøjelse, har jeg lyst til at sige. Og så husk, at du kan booke 30 minutters gratis og uforpligtende kostvejledning til vægttab. Du kan booke ved linket under episoden her, og det er kun for kvinder over 18 år. Og her der får du afklaring omkring, hvad har du brug for at lykkes med vægttab, og hvad er den rigtige vej for dig? Hvad skal du være opmærksom på for at lykkes med vægttab? Så hvis du er i tvivl, så bare book en tid. Jeg er sikker på, at du vil gå derfra med større afklaring omkring, hvad skal jeg gøre for at lykkes med vægttab, og større selvtillid i forhold til at komme i gang med det, større motivation til at komme i gang. Jeg har også lagt et link til vores bog, Vægttab med kognitiv terapi og slanke-app, som du kan få som fysisk bog til kun 39 kroner plus fragt, eller kun 29 kroner som e-bog. Bogen den er fuld af kognitiv terapiøvelser og gode forslag til mad under vægttab. Her får du virkelig effektive værktøjer til vægttab, som hjælper dig med at bryde fri af cravings, spisning på følelser og overspisning.
Og så har jeg også linket til Slanke-app, som du kan hente gratis i App Store, hvis du vil i gang med at tælle kalorier på en nem og en hurtig måde, hvor du ikke behøver at veje maden. Tusind tak, fordi du lyttede med.